Er du tæt på en, der drikker for meget eller har et andet misbrug? Det kan være din partner, eller din mor eller far, eller måske et voksent barn. Og oplever du, at dit liv kommer til at dreje sig mere og mere om den person? Er du følelsesmæssigt påvirket af, hvordan misbrugeren har det lige nu? Har du prøvet at kontrollere misbruget? Og bruger du meget af din energi på at bekymre dig om, hvordan misbrugeren har det? Eller har du prøvet at dække over misbrugeren? For eksempel rydde op efter vedkommende, eller komme med en god undskyldning, når I skulle have været til familiefest. Kender du til noget af det her, så er du højst sandsynligt blevet til det, som man kalder medmisbruger. Og medmisbruger, det betyder, at du er blevet afhængig af misbrugeren, faktisk ligesom misbrugeren er afhængig af alkohol eller sit stof. Og det, at du er afhængig af den anden, det betyder, at den anden bliver styrende for, hvordan du har det i dit liv. Det bliver svært at mærke dine egne behov og hvad du selv har lyst til her i livet, og i stedet for går din energi mod misbrugeren og hvordan den person har det. Det giver følelser af afmagt og opgivenhed, meningsløshed og ensomhed. Du er ikke den eneste, der har det sådan, og der er en vej ud. I terapi kan du få støtte til at finde tilbage til dig selv, og på den måde genopnå din følelsesmæssige frihed.